Jamen, du ser dem ikke på samme måde. Dernede, mand, der kommer de jo frem, fordi de skal finde alt deres mad. Nå, prøv at gå en tur derovre på den anden side. Du kan godt se, at det ikke er lavet færdigt endnu, ikke? Nej. Ja, eller det her, ikke? Du er sikkert heller ikke lavet færdigt. Ja, det kan du kigge ned. Ja. Det er den her, bilerne kører under. Ja, det troede du ikke på i starten. Jo. Hæ? Jo. Det sagde du ikke gjorde. Nej. Jamen, er det var vejen, der var dernede? Jo, skal vi prøve? Vi går herhen af. Skal vi ikke gå op og få en cola, mand? Hæ? Hvad? Er der cola tørst? Ja. Kan jeg ikke tage to poser? Jeg kan ikke tage, mens jeg tager den her lige dernede af. Skal vi putte den i kolder? Ja. Men bare tage et par foto herhen af, og så kom. Er den tændt? Ja, den er altid tændt. Kommer du? Hæ? Ja. Vi går lige en smuttur herhen af. Fordi det kan man se, det er sådan, det er jo sådan, som det hele det vil være, når det er færdigt. Ja, vent lidt. Ja, det er godt klar over. Vi optager lige et halvt minut mere af den her. Jo, kom nu. Så kan bare gå længere ind. Så går det længere ind, hvis du ikke tør. Du gør. Jeg ved ikke, om de overhovedet har fået noget sol på den her gåtur. Ah, må den ikke. Du har nok ikke, når du har haft så meget tøj på. Ej, jeg har det også rimelig varmt. Hvad? Altså, jeg har det som varmt nok. Nej. Jeg har det bare sådan. Vi får masser af sol fremover også. Der er en spa derinde. Midt i det hele. Vandet er ikke om at det andet vand, det? Nej, det er nok det samme. Det vil jeg da tro, det er. Ja. Ja, lige et sekund. Det er da også sådan et hyggested, man kan lige sætte sig ind. Prøv lige at blive stående. Jeg kan se, om du har fået Sunny. Ja, meget. Har du fået Sunny? Ej, det er ikke det store, eller? Ja, det er spændende. Er du ikke ved at blive hvid igen? Hæ? Jeg har fået okay meget Sunny.